sammen, og velkommen til den her video. Bare have noget mit hår, så det synes jeg, I skulle komme lidt til. Siden jeg har ramt 15 abonnenter, så synes jeg, det er meget passende at lave en video, fordi at først, da jeg ville lave video, der ramte 10, men så gik det så stærkt, og jeg ramte op på 15, så tusind tak. Som I kan se, er mit hår lidt vådt, men det er fordi, jeg lige har været i bad, så jeg starter med at række. Nu har jeg rækket mit hår, og nu putter jeg denne her i. Så ja. Jeg kan ikke spotte det. I hvert fald to. Så det tager bare lige at køre i mit hår. Så. Og ja. Så skal jeg finde ud af, hvordan det skal se ud. Sådan. Nu tager jeg min kam, og så laver jeg sådan 2, for jeg har nemlig besluttet mig, hvad jeg skal have. Og det får jeg ikke helt at vide endnu, men jeg laver, hold op, jeg tror lige, jeg starter med at lave en vaskende. Eller det har jeg jo allerede, men sådan, måske en, der bare er lidt flottere. Så ja. Så derude. Bum, og så rører jeg lige. Sådan, altså det er ikke sådan helt, men nu tager jeg 2 totter, og jeg synes lige for, at der er sådan nogenlunde lige meget. Så siger vi der. Der var lige nogen, der tabte lidt. Det her er meget fint, så det er det, jeg ikke går med. Jeg har lige samlet, at der er noget hår, men det er det her, jeg går med. Så det tænker jeg lige, at ja, nu skal jeg egentlig bare lave en meget stram sådan knold, sådan her-agtig med hår med hestehæl. Så nu tænker jeg lige at tage en slik, og så lige med de her totter, jeg har foran. Måske lige prøve at lave en lille, ja, så jeg kører det på min ene finger, alt det her gel. Det ser meget ud, sådan der, fordi så tager jeg hernede og kører rundt. Og så prøver jeg lige at køre. Så den har fået sådan lidt, og den skal heller ikke have særlig meget. Men nu går jeg det lige igen. Så ja. Rundt. Og så imens så kan jeg lige gøre sådan her lidt med den anden. Så. Sådan. Jeg tænker, at måske så tager jeg lige alt det her hår hernede og krøller det, når jeg lige har vasket hænder. Så har jeg fået det krøllet lidt. Altså jeg vil ikke have det så krøllet, så det blev bare sådan her. Og det var egentlig alt for den her video. Vi ses!